Hej Lina. Jeg sender lige en video til dig, fordi den her besked var fucking lang, men og jeg får bare aldrig svaret, hvis jeg ikke lige sender en video. Så jeg sender en video. Er du ikke bare heldig? Det er fucking mærkeligt, at amerikanere de er en superbror. Det står det ikke. Og det er også noget med, så har de sådan en TV-room, og så har de sådan en living room. Har de en men det er mega mærkeligt. Forstår dem ikke. Og ja, vi har fået mega meget plads. Det er helt vildt nice. Det er bare mega nederen. Lejligheden har nogle fugtproblemer. Prøv lige at se her, hvad vi opdagede i dag. Jeg flipper dig lige rundt. Jeg ved ikke, om du kan se det. Jo, se der. Skimmelsvamp af en helt anden verden. Og vi har også haft noget svampproblemer herovre i hjørnet. Ejendommen, den har haft problemer med fugt før, men det var udbedret, og så tænkte vi, jamen selvfølgelig kan vi flytte ind for det. Det havde de jo ordnet, det fugt, men det har de bare ikke, så nu skal vi have fat i vores udlejer, og så skal der gøres noget, og tapetet skal rives af, og så træls, jeg gider bare overhovedet ikke. Men altså, jeg kan jo heller ikke leve det her skimmelsvamp, og det er bare sådan, jeg har simpelthen været så syg her den seneste måned. Jeg har haft ondt i hovedet, og jeg har bare været træt, og mine øjne har bare været træls, og så jeg vil koncentrere mig. Og så har jeg været inde og læse. Hej Bessie, kom her. Hej Bessie, kom her. Kom kæsler. Nå, og så har jeg været inde og læse om det, og så tror jeg, at alle de symptomer, jeg har oplevet på det, jeg tror simpelthen, det har været på grund af det der skimmelsvamp. Så det bliver bare godt, når vi får det væk. Det er bare, processen er bare rigtig træls, og lige nu er alt bare fordi vores visvært, han er sådan lidt, der er ikke noget, jeg kan gøre, det er bare, og maleren siger, at man ikke kan gøre noget. Ja, jeg kan ikke lide ham, hvis du ikke lige opfanger det. Men det er bare sådan, jeg gider bare ikke. Det hele er bare noget og det er bare lort, og alt skal skrives ned på mail, fordi så har vi beviser, og sådan noget, så vi, altså, man kan ikke rigtig bevise noget, der er sagt mundtligt. Så har jeg bare 100 år, jeg hader bare at skrive mail. Jeg er ikke særlig god til at skrive sådan en lang mail, så jeg er ikke særlig god til at svare folk generelt. Fordi det tager så lang tid. Det er derfor, jeg laver en video. Sorry, kan du lide min Hello Kitty trusser? De er smarte. De er bare 8. Det var lidt upassende. Whatever. Nå, jeg ser her. Og så siger du, at jeg tror, der er en grund til, at Kester lugter af hund, men den vil jeg lade dig opdage. Hvis det er noget nasty, så har jeg ikke lyst til at opdage det. Men hvis det er, fordi han er en hund og ikke min baby, så er det okay. Og ja, jeg har bumser. Men det er okay. Get that foundation. Ja, den er IKEA-lampe, der, ikke? Og alle de har bare været sådan lidt, what, det ligner bare noget på Star Wars, den er bare totalt syg. Og så siger de et eller andet ord på sådan en dims, den ligner, jeg ved ikke lige, hvad der er. Men alle de bare sådan lidt, fuck, men den er bare vild, det ligner bare sådan noget på Star Wars. Men det var mega fedt, du tænkte det samme, du var sådan helt. Og ja, jeg fucking elsker min vaskemaskine. Nogle gange så er jeg bare sådan lidt, kan jeg ikke vaske eller noget? Fordi jeg er bare sådan lidt, jeg har vaskemaskine. Og så har jeg bare lyst til at vaske noget. Bare for at vaske det. Bare fordi jeg kan. Jeg ved det godt. Jeg ved godt, det er mærkeligt. Og ja, gulvvarme, det er fucking nice. Fucking nice. Sådan mega nice. Min jakke. Den købte jeg sidste år. I november. Faktisk den dag, hvor du var med, hvor jeg var ude, og jeg købte dig støvler. Og så skiltes vi, fordi at du skulle med bussen hjem. Og så gik jeg lige igennem Bismensgade, så ville jeg tage bussen hjem. Og så kom jeg lige forbi Napagiri, tror jeg den hed. Whatever. Men så var jeg lige at prøve en jakke, og så købte jeg den. Men den er mega dejlig varm. Så dejligt. Ja, det er bare ikke pænt, det billede på nogen måde. Men det eneste, han har fået lov til at bestemme. Men ja, hvor er hans mandlighed? Ej, jeg synes faktisk, det er okay. Lige på det punkt, fordi så må jeg jo bestemme. Og det har ikke noget imod. Især, når jeg må bestemme over ting, som jeg ikke kan lide. Ja, jeg har meget tøj. Jeg ved det godt. Og ja, de der billeder over sofaen, jeg elsker dem. Hun har lavet nogle flere billeder til os, som vi skal til at hænge over computeren. Så vi skal lige købe sådan
sådan en fotoramme, eller sådan noget, hvor man kan stille dem på. Så det glæder mig til. Hvor er du sød. Du skriver det med adventsdekorationerne, at du siger, du synes, jeg er så dygtig til sådan noget. Tak. Hvor er du sød. Tak, mus. Ja, jeg elsker min vase. Jeg elsker min vase. Men så unfair, du sagde, min skinpudder er grim. Der er ingen, der kan lide den. Men jeg kan. Den der koster vigtigst. Alle, jeg har spurgt, synes bare, den har været pissegrim. Ligesom, kan du huske den der vase, der jeg har, med det der hoved på, og så der blomster? Den synes alle også er pissegrim. Udover mig. Jeg tror, jeg spurgte sådan 15. Alle havde en mening om den, dengang vi havde indflytning. Så sådan, alle var sådan, fuck, hvor den bare grim. Tak, jeg elsker også vores køkken. Det er helt vildt fedt, at det er så stort, og man har bare lyst til at være der, og helt vildt rart. Altså, selvom jeg ikke er så god til at lave mad, så prøver jeg, og jeg har lyst til at prøve nu. Det er det, der tæller. Men jeg er stadig ikke god til at bage. Primært fordi jeg spiser så mange kager, så jeg er nødt til at bage noget, og så lære det på den måde. Jeg tænker også på dig, jeg savner dig helt vildt. Jeg glæder mig sådan til, at du kommer hjem. Når du kommer hjem, så skal vi hygge. Vi skal hygge, og hygge noget mere. Og så hygge noget endnu mere. Sådan hygge hele tiden. Ej, hvorfor er du alene i juleaften? Totalt unfair din familie, altså din værtsfamilie, at de ikke tager dig med. Synes jeg ikke, det er fair. Så ikke bare, man kan rejse til Florida, og så bare længe blive derhjemme. Jeg er sur. Lige nu. Og hvis du ikke er sur, så holder jeg også op med at være sur. Men ellers er vi sure sammen. Det er sådan, når man ikke kan lide nogen, så kan man heller ikke lide dem begge to. Men fuck, det er også dyrt for at rejse til Danmark, mand. Rejseværk. Ej, det kunne da være fedt. Kan vi prøve at slå op på internettet, om man ikke kan holde sådan noget juleaften, sådan en Craigslist eller et eller andet. Så jeg ved ikke, hvad for nogle sider man bruger derovre. Men sådan noget, om der ikke er nogen, der holder sådan nogle andre au pairs, eller et eller andet, der kan holde jul sammen. Hvor der er nogen, der er alene juleaften, og så kan man blive inviteret hjem til nogen eller sådan noget. Så kan du prøve sådan en American Christmas. Det kan da være vildt fedt. Eller, det synes jeg. Men det må du se. Yeah, julepynt. Jeg har også bare lavet mega meget julepynt, for jeg har købt glimmerpapir. Jeg elsker glimmer. Hvis der er ikke nogen, der har opdaget det. Jeg elsker glimmer. Så jeg har bare lavet helt meget. Jeg har klippet alt muligt ting ud i glimmer, der skal på juletræet. Og så har jeg bare foldet tonsvis af stjerner. Og så har jeg også puttet glimmer på. Fordi vi skal have juletræ. Jeg sender dig et billede af mit juletræ, når jeg får det. Og yay! Julekort. Jeg har ikke fået sendt din pakke nu. Jeg ved ikke, hvornår man skal sende den senest, for den kan nå dig over. Jeg ved ikke, hvis du siger, at du har fri fra den 19. Så ved jeg ikke, om du er hjemme. Så burde jeg nok sende den nu, faktisk. Og jeg kan nå det. Det skal jeg lige overveje. Men kan du lige finde ud af, om du er hjemme? Eller så ligger den jo bare og venter på dig, når du kommer hjem. Så er det selvfølgelig efter jul. Men det er også lige meget. Og så får du sådan efter julegave. Sådan. Halløj-agtigt. Det var det der med drømmen, jeg lige har læst. Ja, det var også bare forfærdeligt, da jeg drømte, at du var her, så bare du var bare da jeg vågnede. Jeg glæder mig til, du kommer hjem. Og jeg vil gerne lige have lov til at sige, at jeg vil gerne lige bestille sådan en hvid Hershey's chokoladebar. Bare en enkelt. Men sådan en mega en, hvis du kan få det. Nej, det var sjovt. Men bare, hvis du kunne få sådan, hvis du har plads til sådan en sådan en hvid chokolade med sådan nogle cookie, jeg ved ikke, hvad det hedder. Men den er sådan hvid, og så er det sådan noget cookies, cream and cookie, tror jeg den hedder. Hvis der var plads til sådan en, så kunne det være mega fedt. I hvert fald. Så kunne jeg godt tænke mig det. Fordi jeg elsker det. Men ja, den her video kom på YouTube. Hvilket du nok allerede ved, fordi du sidder og ser den på YouTube. Men altså, jeg er bare ikke særlig god til sådan nogle kort videoer og sådan noget. Så jeg vil sige farvel. Og ja, jeg håber, jeg så får en video af dig. Det kunne være mega hyggeligt. Bare totalt ikke havde, hvis der er nogen, der fandt min
konto, og så kunne de bare se mig, der bare sådan lidt, det her, det er min lejlighed, og det her, det er gulvvarme, og det her, det er en plante. Men det er nok heller ikke så interessant for dem at se på en pige med morgenhår, der ligger ved siden af et grimt billede. Vi ses, Line. Jeg savner dig.